Og velkommen til den her video. I dag vil jeg bare lave en vlog. Jeg tænker, jeg vil gøre noget ind under. Så ja. Viggo? Viggo vil have alle iPads og telefoner. Og jeg har nok ved det der, der er bare min lillebror, der sidder og laver. Jeg skal lave lidt guitar hernede. Så er jeg lige på som rigtig hernede. Det er meget legetøj. Også meget mere. Sådan noget ind på en skole i hvert fald. Han elsker den der løv der. Og slet den der vold der. Ellers kan jeg også godt lide den der. Hvad er du så lige at stoppe det der mærke? Ja. Ja, den bruger han aldrig, men vi må overhovedet ikke spille musik på den, fordi man kan trykke der. Spille anden musik. Min far vil gerne have et. Den duer til, når han bliver større. Så ja. Nu har jeg tænkt mig at gå ovenpå. Så. Farvel. Nu har jeg tænkt mig at gå ovenpå. Så ja. Der, nu er jeg oppe. Jeg lige plejer jeg faktisk ikke om at gå herind, men så. Ej, jeg tænker, at jeg vil lave et scene fra en krig. En krigerbyen. Eller det er bare, jeg tror jeg vil lave noget sjov nu. Det jeg tænker jeg vil sådan fylde med, at jeg laver sådan nok en scene, efter der er nogen, der har krig, så ja. Jeg er chef. Jeg er ude på min, jagt efter ham. Nu når lige 20. Jeg er chef. Jeg er chef. Jeg har bare ikke fundet nogen spor. Det ved, hvad klokken er. Klokken er 10. Okay, skal du så hen ad middagspause? Okay, vi ses. Så der var ham i tyven. Jeg må gøre noget. Han er der. Yes, endelig fik jeg ham. Men han lever ikke endnu. Nej, jeg kæmper. Jeg kan nok ikke se mig. Jeg kan så godt se det der noget. Hvor er han? Jeg tror, jeg fik ham. Yes. Hey, stop right there. Jeg har politiet.
Ej, må jeg få et billede, hvis du pludselig ser? Sådan der. Tak for billedet, politi. Det var så lidt. Se med i næste afsnit. Hvor det hele vil afsluttes.